end 250 begejstrede elever fra klassetrin 2. og 3. klasse var mødt op i Kildeskovshallen, da Volleyball Danmark og Gentofte Volleyball i samarbejde med virksomheden Novo Nordisk kunne byde indenfor til Kids Volley. Det er jo et samarbejde, vi har haft i omkring 10 år, som kører på, at Novo Nordisk byder ind med økonomi, så vi kan sende pokaler og turneringsmaterialer ud til alle vores stævner, så ca. 37.000 børn kommer igennem de her stævner. Og så har vi 11 Take Action-stævner, hvor vi har de frivillige med, som går hen og hjælper med aktiviteter, der har fokus på sundhed. For en række ansatte i Novo Nordisk havde man for en dag valgt at udskifte skrivebordsopgaver med halvgulvet, og helt frivilligt valgt at bruge en masse timer sammen med en masse klæde elever. Det er jo mega sjovt at være sammen med en dag med alle de her børn fra 2. og 3. klasse. Så lidt anderledes end at sidde hjemme foran computeren. Det giver jo noget livsglæde og livskvalitet at se, at børnene har det sjovt, og at de også nyder noget motion og lige at konkurrere lidt og snakke om sundhed. Så det er super, super godt, at der er fokus på det i skolerne. Det er jo genialt at kunne kombinere sundhed og kids volley, kan man sige, fordi det er jo en super måde at kunne sige, at man skal være fysisk aktiv. Det kan man blandt andet gøre ved at være kids volley, eller lave nogle af tingene, som de gør i de fysiske aktiviteter, men også at sundhed jo selvfølgelig også drejer sig om mad, om hvad man indtager og frugt. Ja. Så det er en rigtig god kombination for os at sammenkode sundhed med kids volley. Der var i løbet af dagen foruden volleyball også en masse forskellige aktiviteter for børnene. Derudover var der også besøg af den nærmest legendariske volleyballmaskot HC, samt af landsholdsspiller Peter Trolle Bundesen. Noget som alt sammen var med til at give børnene en rigtig god dag. Det er mega fedt. Jeg synes, det er helt vildt sjovt. Jeg synes, det er sjovt, fordi man kan prøve alle de der ting. At man kan lave englehop, og så kan man også lave trillebær. Man kan gå træstrand, det er rigtig, rigtig sjovt. Man får nogle nye venner, og man bare har det sjovt og spiller kids volley. Ja, vi har spillet derovre i skolen et par gange før, men jeg synes, det her er endnu federe, at man kan stå og få nogle nye venner og så spille med nogle fra klassen og alt det. Det er meget sjovt. Det er jo sindssygt at kigge rundt på alle børnene her. De er jo så begejstrede og jubler. De kan ikke stå stille, når de spiller. Er over ved aktiviteterne fuld skrue hele tiden, så det er en rigtig fed dag. Vi er trætte, når vi går hjem, men børnene har en rigtig, rigtig fed dag.